E-vitamin er et antioxidant. E-vitamin styrker immunforsvaret. Det forebygger overforkalkning. Det forhindrer for tidlig aldring, fordi det hjælper reparation af cellerne. E-vitamin forebygger blodpropper. Det er godt for tænder og for skelet, for hjerte og kar. Mangel på E-vitamin kan forårsage blandt andet nerveskader og muskelskader. Men det kan også øge risikoen for at få cancer. Mangel på E-vitamin kan man få, hvis man har diarré, har hård mave, har infektioner, får medicin eller er meget stresset. E-vitamintilskud kan tages ved alle tarmubalancer, hvis man har eksem, allergier, psoriasis, hvis man har hjerte-kar-besvær eller hvis man lider af depression. E-vitamin er et antioxidant. Antioxidanter sørger for at transportere ilten rundt i kroppen, så alle cellerne får det ilt, de har brug for. Hvis cellerne i kroppen ikke får det ilt, de har brug for, så kan de ikke leve, så kan de ikke fungere, så dør de hurtigere. Men hvis kroppen er rig på E-vitamin, så kan de længere overleve uden at få ilt, altså uden at man trækker vejret, hvis man for eksempel får et hjertestop eller er udsat for en drukneulykke. For at have en sund hjertemuskel, som ikke pludselig stopper på grund af iltmangel, er det vigtigt at give kroppen E-vitamin. E-vitamin har også en blodfortyndende virkning, så blodet nemmere kan strømme igennem blokeringer i årene og ud i alle dele af kroppen. E-vitamin sænker det farlige kolesterolniveau, LDL, men det øger også det gode kolesterolniveau, HDL, sådan så kolesterolfedtet ikke kan komme til at blokere i årene og dermed give overforkalkning. E-vitamin, fordi det er et antioxidant, øger også koncentrationsevnen, fordi at ilten kommer ordentligt ud til cellerne, blandt andet også hjernecellerne. Under en graviditet er det vigtigt, at moren indtager en stor mængde E-vitamin, for det er vigtigt for barnet at få E-vitamin, for at barnets celler kan få det ilt, som det har brug for. E-vitamin er et fedtopløseligt vitamin, som man kan få igennem fedtet i kosten. Det findes i blandt andet smør, i margarine, i nødder, i fisk og i planteolier. Få ilten fragtet rundt i kroppen, så cellerne får det, de har brug for. Sørg for, at dit blod og hjertekredsløb fungerer, som det skal. Giv din krop det E-vitamin, som det har brug for.